Det var godt, dreng. Kom så, Max. Ja. Kom så. Ja, du. Det var godt. Ja, så kom der. Ja, så kom der. Yeah. Det var godt. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Sip. Meningen er jo, at han bare skal gå ud og tage én godbid. Og så komme tilbage til mig. Sip. Ja, sip. Det var godt, dreng. Ja, det var godt. Ja, så kom der. Ja. Den var langt væk. Søg! Søg! Så skal der arbejdes. Det var godt, dreng! Dygtig! Sådan der! Kom! Kaster vi den sidste? Gør det svært for dig, ikke? Du er så dygtig. Søg! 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 Det var godt! Det var godt, dreng. Ja, det var godt. Sådan. Ja, det var godt. Skal vi lige tage? Ja. Så siger den her. Må du kløje, sig det, skat? Det er jo egentlig stort, fordi Max han gerne vil tage godbidder nu, fordi det har han faktisk ikke vildt, siden han var 4 måneder, siger faren. Og det giver mig, at jeg kan få hans stress lidt ned, når han bliver stresset. Så kan man sige, at man behøver ikke at gå pænt. Det er vigtigt, at han kan gå pænt i snor, når man går ned til en jagt. Fordi det, og når han bliver bange, jamen, hvor kan han være tryg? Det er her ved mig. Kom, ja. For ellers så kunne han godt finde på at sige, at jeg skrider lige. Og det skal han ikke have succes med. Ja, det var godt. Det var godt. Sit. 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 Det var det.
Det var godt, dreng. Kom så, Max. Ja. Kom så. Ja, det var godt. Fli. Sø. Det var godt. Ja, så kom der. Så kom der. Ja, så kom der. Yeah. Det var godt. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Yeah. Det var godt. Ja. Sæt. Sø. Det var godt, dreng. Ja, det var godt. Meningen er jo, at han bare skal gå ud og tage én godbid, og så komme tilbage til mig. Sø. Det var godt. Det var godt, dreng. Ja, det var godt. Det var godt. Ja, så kom der. Ja. Sådan der. Sæt. Det var godt. Den var langt væk. Sø! Sø! Så skal der arbejdes. Det var godt, dreng! Dygtig! Sådan der! Kom! Kaster vi den sidste? Gør det svært for dig, ikke? Du er så dygtig. Sø. Det var godt. Det var godt, dreng. Ja, det var godt. Sådan. Ja, det var godt. Skal vi lige se? Ja. Så er den her. Må du kløjs i det, skat? Det er jo egentlig stort, fordi Max han gerne vil tage godbidder nu, fordi det har han faktisk ikke vildt, siden han var 4 måneder, siger faren. Og det giver mig, at jeg kan få hans stress lidt ned, når han bliver stresset. Så kan man sige, at man behøver ikke at gå pænt. Det er vigtigt, at han kan gå pænt i snoren, når man går ned til en jagt. Og når han bliver bange, jamen, hvor kan han være tryg? Det er her ved mig. Kom, ja. For ellers så kunne han godt finde på at sige, at jeg skrider lige. Og det skal han ikke have succes med. Ja, det var godt. Det var godt. Sit. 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 Det var det.